Ja, Philip, jeg ved jo, at der er rigtig mange, der har tænkt sig at få svar på det der spørgsmål. Så jeg spørger dig lige ud. Hvor mange stoffer er du på lige nu? Tal på dem, eller hvad? Nej, bare rense op. Rense op. LSD, ecstasy, hash, coke, amfetamin. Ja. Nå, Kylling, der florerer lidt rygter om, at du har været sammen med en anden mand. Er det rigtigt? Ja. Hvor mange? Hvor mange gange? Det ved jeg sgu ikke. Det er der ikke tal på. Over 50? Ja, det er nok over 50, ja. Okay. Hvad siger Katrine til det? Det er ikke lige et samtaleemne, vi snakker om, må jeg indrømme. Så det ved hun nok ikke. Developers. Ja, Jacob, du blev jo årets kurioseguf. Så jeg tænker, hvordan skulle du da egentlig damer? Seriøst, sådan her, og så... Vi siger, hvad til, når jeg skal gøre? Du gør det bare. Bare fik så lukket. Sådan her. Sådan. Jeg hænder lidt længere op. Ja, sådan. Ja, kom. Hold da kæft. Joni, hvordan skulle du damer? Jeg skulle ikke damer, jeg har en sød og dejlig kæreste. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle damer. Hvordan skulle jeg damer? Hvordan skulle du damer? Det ved jeg ikke. Jeg har lært dig den bedste. Hvem? Jakob Poulsen. Du gør det bare. Skål, man. Skål bare. Det er lige meget. Hvad med det der DJ der? Får du ikke meget fise af det? Nej, jeg ikke. Jeg scorer damer, som Messi han scorer mål. Det vil sige hele den tiden. Jamen, nu tager vi Jannik som eksempel. Hvad så Mette? Skal vi snave? Og hun havde jo ikke Mette. Men det var ikke det, jeg spurgte ham. Hvordan skulle I damer? Jeg finder dem, plejer tit at hive dem i håret hjem til vores hule. Og så bosætter de sig i mange år. Kælderen. Ja, kælderen her. Hjem til havene. Masser af bananer. Hvis jeg skulle beskrive jeres sexliv med et ord, hvad skulle det så være? Lort. Det kan man jo sagtens sige. Det fungerer vel ikke så godt. Fantastisk. Ved du det? Nej, jeg vil gøre det rigtigt, eller hvad? Okay, kør bare. Et ord. Et ord. Uansvarligt. Timmy, hvordan skulle du damer? Det ved jeg sgu ikke. Det kommer til mig. Hvem vil du allerhelst være sammen med af samtlige drenge på hele København? Michael Albrechtsen. Han lærer kyllinger for god. Ej. Hvordan skulle du damer, Falk? Jeg bare sige hej. Så vil det være det. Så bliver de på. Og så bliver de på. Det er et spørgsmål, hvordan man siger det, fordi hvis man siger hej, og så smiler lidt for meget, så virker man sådan lidt bøsset i det, ikke? Det er der ikke nogen, der gider. Hvis du går hen og siger, hvis du går hen og siger til en søg, så siger halløjsa. Det er bedre, men ikke for meget smil. Og så når du så kommer til vist på nogen, så siger noget tilbage til dig, så skal du huske at skrige tilbage sådan her. Så virker det, så er det fis. Det er rigtigt. Sådan skriver jeg damer. Fisse Falk. Ej, når jeg scorer damer, så giver jeg dem altså en lille drink. Så lægger man en pæn arm rundt om den, og så snakker man sødt med dem. Nedbryder du dem ikke psykisk? Nej, det gør jeg ikke. Når jeg nedbryder dem psykisk, så er det fordi, de har gjort mig uret. Hvis de har gjort mig uret, så nedbryder jeg dem psykisk. Så er det deres egen skyld. Nej, hvordan skulle du damer, Alexander? Jeg viser min gaffel, fyldt med karry. Lige efter at have kværnet 1 kilos salatbar. Over det halve af kiloet, det er karrysalat. Eller, hvad er karrysalat?